med det mål der oven på en god kamp? Ja, det var fedt. Det tror jeg ikke, jeg har gjort den her sæson, så det var dejligt. Synes du, I fik oprejsning efter jer semifinale? Ja, det synes jeg. Jeg synes, vi kæmper godt i dag og står sammen og har masser af gejst, så det var rigtig fedt. Og returkamp på fredag. Hvordan ser du favoritfordelingen lige nu? Det er svært at sige. De har en rigtig stærk hjemmebane, og vi ved, vi skal give alt, hvad vi har. Vi lavede så mange mål til sidst, så vi skal lige have at kigge lidt på noget andet spil. Tillykke med sejren. Tak. Se håndbold på TV2 Sport og sport.tv2.dk.